Alex, ned på femmer, hurtigt! Godt, I vil sige kom! Marco! Stærk, nu kom vi videre! Tim! Du dukker dig ikke! Det var et frispark. Bevægelse! Sådan, Magnus! Junis, ind i boksen! Ind i boksen! Tæt på! Sådan. Tuppe, gør dig fri! Hvad er det med træt, Er det 7 meter væk? Kom igen! Kom igen, Junis! Chris, kom selv med! Hvor lang tid for?